Iben Haidar har taget turen fra flygtning til succes, fra Irak til Melodi Grand Prix. Hun er blevet trommeslager på trods. Hun kalder det selv et eventyr. Mød hende senere i udsendelsen. Poptrioen Liga er lige udkommet med en single fra deres kommende album. Det her er musikvideoen til at lægge lige mærke til trommeslageren. Hun er 21 år, hun hedder Ihan Haidar og kom til Danmark fra Irak i 2003. Ved en tilfældighed begyndte hun at spille trommer på den skole, hvor hun gik. Det blev så at sige hendes skæbne. Wow, jeg har brugt så mange timer herinde. Ja. Du forstår det ikke. Musiklokalet på skolen i Glumsø. Ihan Haidars andet hjem fra 5. klasse. Jeg var her i frikvarteret og tit efter skole også, og jeg spillede så meget til mine fingre blødte. Vil du ikke være med? Oh. Og musiklæreren Jakob Schulz var manden, der satte det hele i gang. I et tilfælde så havnede Ihan bag trommerne. Og så var en trommeslager født. Jeg vidste jo ikke, at jeg kunne. Jeg prøvede bare at spille det, han viste mig. Og det gik. Jeg har jo ikke gjort noget. Det synes jeg, du har, Jakob. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det synes jeg godt nok, du har. Men jeg er stolt på Ihans vegne, men jeg er ikke stolt. Det er jo ikke mig, der har gjort arbejdet. Og Ihan Haidar har måttet arbejde hårdere for succesen end andre. Hej, mor. Hej. Også fordi hun er kvinde på et maskulint instrument. Som 10-årig kom hun til Danmark fra Irak, og lidenskaben for trommespillet blev ikke delt af forældrene. Så da Ihan Haidar i 2012 blev spurgt, om hun ville medvirke i det danske Melodi Grand Prix, sagde forældrene nej. Der tænker jeg, okay, nu lyver jeg og siger, at jeg skal på udflugt med min fysikklasse. Men forældrene opdagede løgnen på direkte tv, og skepsis blev til stolthed. شيء بسيط ورا الماء ورا الستاره الدوق ورا الفرقه ما كنا متوقعين هيك تصير يعني. Der går det helt op for dem, at okay, wow, det er ikke bare et garageband. Nu er forældrene med blandt publikum, når Ihan Haidar spiller, og det gør hun ofte. Poptrioen Liga er netop udkommet med en single fra deres næste album, nummer 2 i rækken. Og 270 koncerter er det blevet til indtil nu. Hun har lidt det, som jeg kalder Zlatan-gen. Det der med, at hvis folk provokerer og siger, at det kan du ikke, så går hun bare ind og gør det dobbelt så godt. Det er meget udansk, og det var også en af de ting, jeg virkelig faldt for. Det er lidt irriterende, når vi altid får at vide, det er hende, der bliver nævnt, ikke? Og for at fansene kommer vores op. Vores første video, alle kommentarer, det var bare... Så ja, men det må vi jo se igennem fingrene. Min fremtid, det er med de her smukke drenge. Og jeg glæder mig sindssygt meget til det. Det er fandme en dejlig oplevelse. Det er et dejligt eventyr, vi har gang i her. Så det skal vi bare blive ved med. Og eventyret fortsætter i hvert fald lidt endnu. Poptrioen er nomineret til årets publikumspris ved dette års Danish Music Awards, som finder sted på lørdag. En kategori, som også LOC og Medina er nomineret i. Og så lad os